min familie og mig, vi trives i Horsens, så derfor har jeg valgt at forlænge et år mere. Hvad med det her udslag, første division kontra Superliga, har det været med i dine tanker? Ja, det har det helt klart, fordi jeg har en alder, hvor man kan sige, at jeg skal gerne spille hver gang, og det gør jeg her, hvis jeg præsterer jo. Omvendt, så vil jeg gerne spille Superliga, for det har jeg vist, at jeg kan og har potentialet til, så det håber jeg og satser på, at jeg kan gøre med Horsens efter sommerferien. Nu har vi forlænget tre, og det er jo et spørgsmål om sammensætningen af truppen, og selvfølgelig det store spørgsmål, hvor spiller vi hen? I hvilken række spiller vi? Det har selvfølgelig også noget at sige. Så er der nogle spillere, hvor man siger, jamen det kan godt være, at de måske skal et andet sted hen. Det er jo ikke sådan, at vi nødvendigvis skal forlænge med dem, som har udløb, men det, jeg synes, der er væsentligt, og det, som der altid er i vores trup og også i dialogen med truppen, det er, at vi har dialog med alle spillere, og vi har dialog med deres agenter, sådan de ved, hvor vi står hen, og vi ved, hvor de står hen, og så tager vi en stille og rolig. Nogle af dem vil vi måske gerne lige se anden en ekstra gang her i foråret. Vi har også Esben Petersen, som jo er et ung talent, som har fået nogle indhop i ny og næ, og egentlig også har fået sat et par fodaftryk her i første division. Så det er i bund og grund nogle spændende spillere, men det er ikke nødvendigvis, at vi har muligheden for at forlænge, fordi der er jo tit og ofte, så er det jo to parter, der skal blive enige omkring tingene. Reglerne er, i hvert fald i forhold til dem, der har udløb her på 30.6., at i det sidste halvår af kontraktperioden, så er det frit for enhver klub ret direkte henvendt til spilleren. Så det er ikke nødvendigvis, jeg er viden om der er nogen af dem, der er blevet kontaktet. Kommer de til dig så efterfølgende og siger, at de er blevet kontaktet? Nej, der har det været et par stykker, men det kan jeg ikke rigtig gøre noget ved. Så kunne jeg måske vælge at sige, så skal vi skynde os at lave en kontrakt, eller så sige, at det må vi se, hvordan det udvikler sig. Men kan du fortælle noget om, der er nogen af spillerne, der siger farvel? Nej, det kan jeg egentlig ikke, fordi der er ikke noget, der er endegyldig aftale om, at der er nogen, der forlader os, eller der er mange af dem, jeg nævnte før, der bliver. Det er en proces og en dialog, vi har løbende her hen over foråret. Jeg synes, vi har en stærk trup, og det synes jeg stadigvæk, vi har. Så jeg har også meldt ud, at jeg har en klar forventning om, at vi bliver endnu stærkere her i foråret, end vi var i efteråret. Så jeg er meget tilfreds med den trup, vi har, men det er ligesom det plejer at være, at man selvfølgelig hele tiden holder øjne og ører åben. Hvad er der nogle muligheder for at forstærke truppen hele tiden, og ud for både spillemæssigt, men også ud for selvfølgelig det økonomiske aspekt, som selvfølgelig er utrolig vigtigt for klubben her efter, at man rykker ned. Ja, så posen med penge er måske ikke så stor, som den har været til indkøb. Jamen det er klart, at vi har sagt farvel til Kent Fagerberg, så har vi lavet nogle forlængninger med nogle spillere, som var vigtige for os. Det er jo heller ikke helt gratis, og det er jo sådan er tingene, at det skal hænge sammen, og det har jeg respekt for. Men som træner vil man selvfølgelig gerne have så stor pose penge at gøre med som overhovedet muligt, men jeg ved også godt, at der er nogle ting, man skal tage hensyn til som klub. Ja, men det er der. Det er ingen tvivl om det.